Bilen står og funkler bag mig. Vi har pudset, vi har poleret, vi har støvsuget, vi har drukket en kop kaffe nede på tankstationen, mens bilen var inde i bilvasken. Den er så lækker, som den kan blive. Men det er også nu, at du kan se, om der er kommet nogle skader på karosseriet, mens det var, at vi kørte igennem vinteren. Det kan være et stenslag, der er landet på kølerhjelmen, eller den er landet op på forruden. Du har lige været efter med den lille pusseklud, så tjek lige og noter, hvor det er, at fejlen er opstået, så du kan få en professionel til at klare det, og du kan køre sikkert ind i fremtiden, ikke mindst også undgå rustproblemer. Inde i kabinen, der har du også støvsuget og været efter. Det kan være, der har fået nogle små skader, som skal rettes op. Det kan også være, at der er en lille smule snask, der er kommet på nogle sæder, og det kan du så fjerne med noget tekstilrens eller et lignende produkt. Så med de små justeringer, så kan du køre glad ind i foråret med en næsten spritny bil.